Denne guide er til dig, der skal bekræfte din identitet med dit pas, fordi du gerne vil bruge en af selvbetjeningsmulighederne i MitID-appen. Det kan fx være, at du vil se dit bruger-ID eller ændre PIN-koden til appen, hvis du fx har glemt den. Find dit gyldige pas frem. Det skal have dette symbol på forsiden. Det betyder, at koden i dit pas kan scannes. I dette eksempel viser vi, hvordan du kan bruge et dansk pas. Tjek også, om din telefon kan scanne passets chip. Gå ind på mitid.dk/tekniske krav og se, hvilke krav der er til din telefon. Du kan gå ind i din telefons indstillinger for at se, hvilken version du har. Når du har tjekket pas og telefon, kan du åbne MitID-appen. Åbn menuen i øverste venstre hjørne på appens forside og vælg det, som du ønsker at gøre, f.eks. se bruger-ID. Du skal nu svare på, hvor dit pas er fra. Nu skal du scanne en kode fra dit pas. Tryk på knappen Scan koden i MitID-appen. Åbn passet på siden med dit pasfoto. Vend telefonen vandret. Placer telefonen indtil koden fra passet er i det nederste felt. Når den nederste kode er scannet, vil du se et flueben. Nu skal du aflæse en chip i dit pas, som sidder skjult inde i passets forside. Tryk nu på knappen Aflæs chip. Placer toppen af telefonen halvt inde på passets forside. Du vil se nogle cirkler og tekst om, at scanningen af chippen er i gang. Når passet er scannet, kommer du automatisk videre til sidste del i at bekræfte, hvem du er. Nu skal du scanne dit ansigt, for at det kan sammenlignes med det foto, som du har i dit pas. Når du er klar til at scanne dit ansigt, skal du holde telefonen op foran dit ansigt. Tryk på knappen Jeg er klar i MitID-appen, når du har placeret ansigtet i rammen. Du får løbende nogle instrukser i appen, som du skal følge. Det kan godt tage nogle gange at scanne ansigtet helt korrekt. Når dit ansigt er scannet, har du bekræftet din identitet, og du kan fortsætte med det, som du er i gang med. For eksempel at se dit bruger-ID. Se mere på mitid.dk.